Og nu ser det altså ud til, at det... vi skal lige have... Sådan, nu er der juletema på. Ej, hvor skal det blive godt, det her. Hvor skal det blive godt, og der får vi altså først kick-off. Okay, de har ændret navn her, det skal jeg lige vende mig til. Hvem har ændret navn? Det må være Cream. Ja, hvad hedder det? Samlet 10 IQ. Nå ja, Merry Creamers. Jule. Let's go. Og over på den anden side, der har vi altså Marvin Kriller og Borg. Og Borg, det er altså... Det er altså Jorsen, ikke? Er det ikke jo, det må det være. Det må det være. Ja. Eller Creme, eller hvad? Altså, ja. Kært barn har mange navne. Ja. Men ja, det er altså gode julenavne her. Det kan vi virkelig respektere over for samlet til IQ. Hvordan? Øj. Ja, måske ikke den mest eksplosive start, jeg havde forventet. Men ja, de skal jo lige i gang, Fus. Det kender vi jo alle sammen. Sagus, ved du, hvad der skete i går? Ved du, hvad der skete i går? Nej, fordi et af de her hold leverede simpelthen en præstation ud over det sædvanlige i går. Og det var simpelthen julegodterne, som var bagud 2-0 i serien mod dingoerne. Og ved du, hvad de gjorde? De reverse sweepede, Sagus. Nej! Vi fik et reverse sweep i går. Jo, vi gjorde. Det var vanvittigt. Hold da op. Jamen altså. Jamen, det var simpelthen en fornøjelse og en vanvittig kamp. Og der måske kunne godt blive første mål. Nej, der er altså ikke helt... Præcision over for Kriller af her, rigtig tæt på, at det kunne have blevet en føring til julegodterne, men i stedet her, så får Juleby en chance, men må lige akkurat... Åh ja, et kæmpe miss her! Og heldigvis Creamy, der kan tage over. Ja, det er lidt shaky for at tage samlet 10 IQ, hvis man ser på, hvordan de ellers spiller, synes jeg lidt. De skal lige være varme, de skal lige have gang i julen, men jeg tror også, altså, som vi også sagde før, det er svært at se, hvordan det skal gå anderledes, end de bare tager den her. Men lige nu, der har de altså haft rimelig mange chancer på orange hold, synes jeg. Ja, det må man sige. Og det, kan de holde fast i det, så tror jeg godt, vi har en bedre kamp, end vi måske lige forventede. Men altså, jeg tror ikke, at jeg vil have noget imod faktisk at sige, at julegodterne måske var den største overraskelse for mig i går. Ligesom det niveau, de lagde for dagen, og så det, at de gik ned og reverse sweepet, jamen de spillede virkelig, virkelig godt, Cyrus. De spillede virkelig godt. Og hvis de kan holde noget op af det niveau op i dag her mod samlet 10 IQ, jamen så er der måske slet ikke så langt imellem de her hold, som vi måske lige gik og troede. Ej, det er kun godt, de får noget udfordring. Fuldstændig. Ej, altså, der er gået halvdelen af kampen, og stadig ingen mål. Jeg synes altid, vi plejer at få kick-off-mål i vores forskellige ligaer og cup, og hvad vi ellers har lavet. Men det er der altså ikke kommet her, stadig 2 minutter. Der er en double touch, der er Rex får den sat ind til 1-0 bedst, som jeg snakker om. Der ikke er nogen mål endnu, så får han den altså sat ind. 1-0 til samlet 10 IQ. Ah, rigtig flot mål her fra starten på den her dag. Det er altså et lækkert mål. Det er Rex Oranstyret, der kommer op med et indlæg fra Juleby. Der får han altså det her dobbelttap til at lykkes. Så 1-0 her til samlet 10 IQ. Og det var sjovt, du sagde det, Takas, fordi lige akkurat, når vi kigger på det her kickoff, og du sagde, at vi plejer at have nogle kickoffsmål. Jeg skulle lige til at sige, specielt med samlet 10 IQ, fordi det er altså et af de hold, som godt kan finde på at udnytte de her kickoff-situationer og have nogle forskellige strats. Og det så vi faktisk lige der, hvor der kom, er det man kalder spansk kickoff, hvor du kører efter en demo med det samme. Ja. Den virkede ikke helt måske, men den det var et forsøg, og det, vi kommer til at se det mere. Det var også tæt på, men vi kommer til at se noget mere af de her kickoff, fordi det er altså et hold, der bare har styr på, hvordan man laver de her kickoffs. Og har scoret rigtig, rigtig mange mål på de her rigtig, rigtig gode kick-off. Oi, der er mål af Sarkus. Nej, det er der ikke. Den bliver altså holdt ude, men ellers rigtig godt spil. Det er Borg, der får den mod et helt åbent mål, men kan altså lige akkurat ikke få den ind. Hold da op. Misses til højre og venstre. Ingen mål. Stadig 1-0 med 1 minut og 15 igen. Rex op på væggen skal have den med sig. Borg, de har altså taget ud af Juleby, a.k.a. Ejby. Lidt noget miskmask her. Have Marvin og Kriller dobbeltcommitter lidt. Kan ikke rigtig finde ud af, hvem der skal have den. Og så er det altså Blothold, der har possession, skal have den ind over det, for de altså ikke får den lidt. Klæder væk, Kriller tager over. Skal den altså ind over den der. Der er masser af gutter ind over i det. Skud der! Marvin, nej, den er simpelthen upræcis, Sarkus. Det var en kæmpe chance der også. Det er altså det bliver ikke... simpelthen jamen, det bliver for upræcist. Jamen, det er simpelthen ikke chance, de mangler her, julegodterne, men de mangler lige det sidste for at kunne sætte dem ind i nettet. Det er ikke helt lykkedes for dem endnu.
Nej, der er stadig 30 sekunder at lege med. Det burde være nok. Men når man der er 3 mod 1, så kan det godt være, for meget der. Det er altså rigtig godt. Der er ingen til at tage med. Hvor er de alle sammen henne? Ja, men jeg tror de spiller måske, det var alt for defensivt. Tredje mand der skulle have været virkelig langt op, hvis det skulle lykkes. Men altså, man kan sige, at de er nødt til at prøve alt nu, for der er kun 10 sekunder tilbage i den her kamp, Sarkus. Og der har altså virkelig været store chancer over for julegården. De er nødt til at give det absolut 110% nu her. Kan de få den ind på midten her? Der kan måske komme et mål. Øj, den går ind med 1 sekund igen. Der får de altså udlignet julegodterne. Hold da op, og den var altså også hårdt tilkæmpet, Sarkus. Der gik virkelig lang tid, før de endelig får den her bold i nettet. Men chancerne, de var der, og til sidst så lykkedes det. I aller sidste sekund får de altså udlignet nu 1-1 med et enkelt sekund igen. Det skal bare et godt kickoff. Det kommer måske dermed på, altså overtime i ikke bare den første serie, men også det første game. Og se igen her kickoff strat. Det er Creamy, der kommer op og nærmest tager kickoffet. Og jeg tror, det var meningen, at de skulle lave noget passing play der, men det lykkedes ikke rigtigt. Men måske en mulighed her for Borg. Han tager bolden højt. Kom op på sidevæggen, prøv at få den videre her. Creamy får dog fat i den, og skyder den længere ned ad banen her. Rexo, rigtig godt, hvis han kan få vinklet den her ind, så kan det blive en gamesejr. Det kan han ikke, og det er lige et dobbeltbump der fra Rexo. Men de slipper altså med skrækken her, julegodterne. Ja, de spiller rigtig fornuftigt, julegodterne. Jeg kan godt se, hvad I mener. Jeg synes virkelig, de har levet op til nogle forventninger, jeg måske ikke engang havde. Så det... hold da op, jeg er imponeret. Jamen, jeg er det faktisk ikke rigtigt? Imponeret. Jamen, det var det hold, der simpelthen overraskede os allermest i går. Og bare det, at de formåede at lave det her reverse sweep mod et rigtig godt hold, ikke? Altså bestående af Kofu, Jumanji og Weise, som også spillede rigtig godt. Det var simpelthen en vanvittig kamp, og det var en fornøjelse at se. Så virkelig, virkelig imponeret af deres niveau her, både i går og i dag. Ja, det er slet ikke skidt. Slet ikke skidt. Der har vi altså minutter 15 er gået i den her meget, meget intense overtid. Der har altså været chancer i begge ender. Og det ligner ikke, det kommer til at blive langsommere indtil da. Fordi det er højintens det her. De spiller begge hold, og de ved godt. Altså begge hold kan stadig nå at vinde den her. Det ved de også godt. De har begge hold har scoret mod hinanden, så de ved godt, at vi skal jo bare gøre det igen. Og lige nu, der ligger den lidt på julegårdernes side, vil jeg sige, det er, de har alt at spille for, men der går den altså ind til samlet 10 IQ, vinder altså kampen 2-1 og tager første game. Jamen det er simpelthen lige lidt et forsøg på et opspil for julegårderne, der ikke helt går, som det gerne skulle. Og så er der altså Ejby, der kan sætte den i nettet til sidst. Men jeg sidder og tænker nu her, der er på votefronten, ikke Sarkus, der er 30, der har stemt samlet til IQ, og 4, der har stemt julegodterne. Det kunne være en rigtig god chance her for julegodterne, at lynhurtigt komme en vote foran, simpelthen. Hvis de kan holde det her niveau op, julegodterne, jamen så kan den her serie gå alle begge veje, altså. Ja, og jeg synes, altså, ja, nu, altså 2-1, det er jo ikke at tabe super meget, men hold da op i et niveau, de altså lægger for dagen, og det er game 1, det ved vi alle sammen, hvad det betyder, så vi behøver ikke forklare igen, men at de kun taber 2-1 mod det her hold, og får den taget op i overtid, det tegner altså rigtig godt, og hvis de kan få styr på nogle af deres sådan lidt double commits, måske være lidt for højt op. Så tror jeg dog, det skal blive rigtig, rigtig sjovt for dem. Mm-hmm. Og man kan sige, hvis de taber den her, så er det jo stadig lower bracket. Du kan lave et vanvittigt run der. Så. Det her, det er den eneste upper bracket semifinale, vi får lov at se. Og det betyder jo, ja, som du siger, at der stadig er chancer, hvis man taber en kamp heroppe. Fordi så kan man altså, så ryger man altså ned i lower bracket. Så ingen der er ude af den her kamp, men selvfølgelig vil de gerne videre hen til vindersfinalen, hvor de jo selvfølgelig enten skal møde Redemption Arc eller Quindavious Dinkle Dogs. Så virkelig, virkelig god grund til at give sit alt, selvom at du stadig har en chance i bracket. Jamen 100%, 100%. Og altså, de burde jo også godt vide, at det er jo ikke... Gud og hver mand, de spiller imod her. Det er altså tre af de måske bedste danske Rocket League-spillere lige nu, vi har. Ja. Det var altså dem, der vandt det hele i sæson 4, og det må også give en vis sådan ærefrygt. Jeg ved ikke, hvordan det ledes, men de ved godt, hvem de spiller imod. Så hvis de kan komme ud og levere et rigtig, rigtig godt resultat, det kunne også give noget selvtillid til resten af dagen.
100%, ja, men at gå op og vinde mod de forsvarende mestre, det vil 100% give noget. Og her måske en chance til, at Bo Marvin, han kan lidt få en udbrydermulighed. Men den bliver altså klidret væk her sammen med 10 på. Men jeg er helt enig, altså, at vinde sådan en kamp her mod et så godt hold, det vil helt klart, det vil helt klart være et kæmpe moralboost, og virkelig bare sådan bekræfte dem i, at de har fat i noget af det rigtige, den her julegodte roster. Ja. Så bestemt, altså god grund for at bare virkelig, at de giver den alt. De virkelig bare, de skal nærmest bruge al deres energi her i første kamp, bare på at vinde den her. Det, for en sejr her, det vil betyde alverden. Ja, det bliver det sværeste matchup, de nok kommer til at... Ja, nu ved jeg ikke, hvordan de kommer til at arte tilbage efter, men jeg kunne forestille mig, det bliver ikke sværere for dem på en eller anden måde. Øj, det er tæt på, at Creamy han scorer selvmål der. Fordi at det lignede altså, at Ejby han stod derinde og havde fuldstændig styr på det. Men simpelthen så Creamy han gjorde det lidt sværere, end det behøvede at være. Og det er altså stadig et angreb hernede for julegodten, der får lov at leve ved her. Men der ligner det, at de endelig kan komme ud af grebet. Creamy han får airdribblen lidt dernede af, men hurtigt igen her ball possession til julegodterne. God boost her på Marvin, tager den altså hele vejen ned ad sidevæggen. Men Ejby får fat på den der, kræller dog hurtigt op og ødelægge noget her. Kan han gøre noget her, så den kommer ned, Borg op på den der. Der bliver den altså glidet en lille smule væk, og ligner ikke noget problem for Ejby at få den videre. Men igen har vi altså et game, der bare... Det er så stadig 2-0, og halvdelen af gamet er allerede blevet spillet. Det er ikke så nemt for samlet 10 IQ, som vi alle sammen måske havde forventet. Nej, det kan man sige. Vote taler også for sig selv. Der er kæmpe tiltro til samlet 10-kurs niveau, fordi det er også en roster, der har spillet virkelig, virkelig meget sammen. Altså, i alle sæsonerne af Rocket League'en faktisk, der har det været den her roster, eller i hvert fald meget, meget tæt på den her roster. Og det viser jo bare, at det er en roster, der har utrolig meget erfaring sammen. Så lige nu, altså, jeg vil sige, jeg tror ikke, at vi er de eneste, der er overrasket over, hvor godt det går for julegodterne her, og hvor godt de spiller op mod samlet 10-kurs. Det er rent faktisk imponerende, det vi sidder og ser her. Ej, det er virkelig vøjt tæt på for Marvin ellers, men det... Altså, bolden er oppe i blå banehalvdel rigtig, rigtig lang tid, og jeg glæder mig til at se, hvordan ball possession den kommer til at stå. Ja. Fordi jeg tror... Jeg ved godt, det tit og ofte er tæt på 50-50, men jeg kan godt forestille mig, at den ligger lidt højere til julegodterne. Fuldstændig, jamen det ligner helt klart altså, at det er dem, der har det meste af spillet her, og som du ser, bolden den er oftest nede i enden ved samlet 10 kur, og det igen her altså, hvor de har så mange gode idéer her, og de har lynhurtigt styr på, hvad det er samlet 10 kur laver, så det skulle virkelig ikke undre mig, hvis vi kom op og fik en udligning af serien her. Ej, det er godt nok imponerende, så godt de spiller lige nu. Det alt fungerer for dem bare. Ja, undtagen, de har ikke lige fået scoret nogle mål nu, men alligevel, de formår at holde dem stangen. Og det er altså ikke alle hold, der har formået det. Det er et super, super velspillende hold på samme tid. Og vi ved godt, hvad de står til der. Sætter Creamy altså den første pin ind efter 4 minutter og 4 sekunder. Hold nu op, mand. Det er altså det er mange minutter at spille uden mål. Ja. I vores regi. Men også og så, det skulle ske i sådan en kamp her. Jamen også næsten uden angreb. Altså det var virkelig mange angreb, der var for julegodterne, og alligevel så er det samlet 10 kul, men det er altså også kun et angreb, der skal til for at score et mål, og det udnytter de der samlet 10 kul, så 1-0 her i game 2, og julegodterne, altså det vil næsten være ærgerligt, hvis de går igennem hele den her kamp uden at få et mål, fordi de har altså virkelig haft nogle store chancer. Nu må vi se, om det kan lade sig gøre her. Rexo prøver sig med et eller andet, og Creamy han står egentlig klar til det. Undskyld, det var Ejby, men her Creamy også får den ind over. Marvin, ikke noget problem for ham. Ja, hvis de kan holde den her på 1-0, eller hvad hedder det, altså one goal games, ikke? Det vil slet ikke være et skidt resultat, selvom de måske går hen og taber. Jeg synes, de kan tage alt muligt godt med for den her kamp. Selvom de taber, godt. Jeg ved godt. men jeg synes, de har spillet fornuftigt. Jeg synes, de gør det, som man måske havde forventet, og så måske lidt mere, fordi det kunne godt have været en 7-8-0 uden problemer. Før vi går ind i den her kamp, men hold op, hvor de spiller godt lige nu. Nej, det lykkedes ikke for dem! Jamen, de prøver igen her. De prøver med spansk kickoff igen her. Prøv at lægge mærke til, at der kommer en lynhurtig demo. Og afleveringen er egentlig god, men Borg kan læse det. Og kommer lynhurtigt op. Han holder dem faktisk i det her game nu. 9 sekunder, Cyclus. Alt kan stadig lade sig gøre her.
Ej, hvis de får den her i løbet af de 9 sekunder, det kommer til at gå mok. Skal vi have anden overtid? Oha, måske en chance her faktisk. Der bliver skudt på mål. Ah, men Ejby får et rigtig godt clear her. Spørgsmålet er, om de overhovedet kan nå den her. Det kan godt, fordi Marvin han er oppe på den. Ligger den på midten her, Kriller. Sender den ned, men den lag Ejby nok bare værre. Det gør han ikke. Han holder den faktisk oppe. Oha, Marvin kan ikke nå den der, så bliver det altså en 2-0 i serien. Ja, det er ikke super overraskende heller. Altså, de spiller godt. Det har vi sagt før, vi kommer til at se det igen. Det er altså ikke for sjov, at de er de forsvarende mestre her. Men kommer julegodterne bare op og lige tager et enkelt game, så tror jeg, det vil være rigtig, rigtig fornuftigt. Okay, jeg får at vide, at der er nogle lydproblemer og noget hak. Nå, okay. Det virker meget mærkeligt. Det forstår jeg ikke helt. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre ved det. Der er problemer med lyden, der er sådan static. Okay, jeg kan... Er det... Okay. Det virker godt nok mærkeligt. Game stadig i gang? Nej. Altså, der står 2-0 i serien nu. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre ved det. Måske jeg kan prøve at lige skifte det her ud. Og se, bum. Er det stadig elendigt? Det vil jeg selvfølgelig gerne lige have fikset. Men det er mærkeligt, jeg har ikke droppet nogen frames. Skal vi lige prøve at komme ind i kampen igen? Jeg kan godt se, at jeg har screen åben ved siden af her. Der er lidt buffering og sådan noget. Okay. Jamen, vi må lige... Hvis vi stadig har problemer her, så må vi lige prøve efter kampen lige at komme ind med noget mere fix. Men jeg håber, at det er okay. Lyden virker ok nu. Okay. Det var godt. Fixed. Okay. Jamen, det håber vi i hvert fald. Fordi det er altså en vanvittig fed kamp, det her. Det ville være super ærgerligt, hvis den skulle... Nu hakker den igen. Okay, men er det in-game-lyden, eller er det mikrofon, eller... Ej, et skud. Et skud. Der er for primi. Det er mic-lyden. Nå, okay. Jeg troede, det var in-game-lyden. Jamen, lad mig lige prøve noget, så. Er det også begge? Jeg er tilbage her nu. Jeg håber, jeg ved ikke, hvor meget I kan se på screenen, men det står altså 1-0. Lyden skræller langt foran i forhold til, hvad vi ser på screenen. Det er altså helt mærkeligt. Det må jeg lige se, om jeg kan... Jeg læser af. Det må jeg lige se, om jeg kan fikse. What? Det er godt nok mærkeligt. Det er i hvert fald 10 sekunder. What? Podcast. Det forstår jeg ingenting af. Ej, igen, de er altså upræcise her, Cyclus. Det er meget underligt. Ja. Nå, så Karst lige 10 sekunder bagud. Okay, ja. Det er weird. Nej, så vil det blive... Vi spoiler bare kampen. Det ved jeg simpelthen ikke, hvad kommer af, men efter kampen, så må vi selvfølgelig lige prøve at... Det, der sker på streamen. At se, hvad der foregår, fordi det er da overhovedet ikke meningen. Nej, hvor er det ærgerligt for julegodterne, at de overhovedet ikke... What? Jamen, jeg kan også... vores... Eller min in-game-tid, den er på sådan 3.19. Og på streamen er den sådan på 4.10. Okay, det er altså ikke fordi, jeg har delay på, vil jeg gerne lige sige. Den er helt gal. Ja, det gør det faktisk, ja. Det kalder næsten på en genstart. Ja, det må vi jo gøre. Men nu kan vi lige sætte den her kamp færdig, så kan vi lige kigge på det. Det er et problem, jeg ikke har oplevet før. Det forstår jeg ingenting af. Men altså, jeg havde også problemer i går med, at min stream, altså gamet crashede på et tidspunkt. Nå. Det var tæt på. Hvad gaster du efter nu? Det, jeg ser på min skærm. Men det er jo... Jeg tror, vores mix er i... Altså... Normal. I sink. Ja. Men gamet er helt bagud. Ja, men det er også mærkeligt. Det er et helt minut, altså. Ja, det er mere end et minut nu. Men jeg har ikke droppet nogen frames, så jeg forstår det virkelig ikke. Den buffer nogle gange ved mig. Ja, jeg kan godt se, at det er højst sandsynligt noget med det.
Men jeg må lige prøve at fikse, at det kan godt... Altså ja, det er sådan, det virker som om, der er noget galt med connection på Twitch, nemlig. Det kan godt være, jeg tror, det er en genstart af stream. Jamen, jeg tror måske lige prøver at ændre den Twitch-server, vi streamer til. Det kan nogle gange, hjælpe. Det må vi lige prøve efter gamet her. Nej, man er nemlig ikke dyst til kasse, fordi man kommer bare til at spoile det hele. Ja. Ja, men det er den også for os andre, og lige synes, jeg kan godt se det, fordi jeg har streamen kørende ved siden af her faktisk. Den tændte jeg lige, da I sagde, der var problemer, og jeg kan umiddelbart godt se det. Altså, vi er et helt minut foran. Kampen er et helt minut foran, hvad I ser på streamen. Og det fatter jeg natter af. Vores tid er et minut nu. Ja, et minut næsten. Præcis. Og den står, ja, det vil jeg ikke sige, men... Jamen, jeg tror, det er lyden, der er i sink, men billedet er ikke i sink. Det er det, der er galt. Ja, det er simpelthen billedet, der er bagud. Billedet er et helt minut bagud. Ja. Og den bliver også ved med at buffer. Men altså, ærligt talt, ikke? Det kan godt være et Twitch-problem, det her. Ja. Jeg er ikke sikker på, at det er et mig-problem, men jeg må lige prøve alligevel at fikse det bagefter. Nej, ikke kun mig. Ja, altså det er billede og lyden, der er fucked, ikke? Og men mikken er slet ikke forbundet sink med det andet. Men den bliver altså en vi kan godt afsløre, det bliver samlet 10 kutter vinder serien 3-0 og også det her game 3-0. Så det gør selvfølgelig, at vi lige er nødt til at komme ud og få prøvet at fikse det her. Det beklager jeg simpelthen, folkens. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Men umiddelbart ligner det altså et Twitch-problem. Vi fandt en tur tilbage. Dejlerne gav den streamen, Dreamy. Ved ikke helt, hvad det er, der sker. Okay, men jeg forstår det ikke helt. Jeg ved ikke, om det er min PC eller hvad, som har lidt issues. Okay, jamen ved I hvad? Er der lidt... Jamen, der er noget helt galt i hvert fald, Creamy. Så meget kan jeg sige. Der er et eller andet helt galt. Den burde ikke være inde i spillet lige nu. Det burde den simpelthen. Nej, den er helt skørt. Ja, men ved du hvad? Jeg prøver lige at gå offline og skifte noget streaming-server her. Så giv mig lige 2 sekunder.